Har du sat den til record? Ja. Okay. Må det give rekord? Jo. Se, vi har lige fanget nogle is. Den her is skal landes til Bacardi i aften. Ja. Den is er så bare digitalt. Men vi må hellere man bliver så slet ikke tørstig her. Og her der har vi lavet en isskulptur, som skal stå på til Hans Ede i aften på frokostbordet. Eller aftensmadsbordet, ikke? Se her. I am frozen! Kig mig op. Nå, lad os gå tilbage. Vi skal lave nogle isskulptur. Ja. Vidste I, at på Grønland der bruger man faktisk køleskab for, at maden ikke skal fryse? Ja.